Halløjsa. Og velkommen igen. Beklager, det har taget lidt tid, men nu er det min tur, og jeg har lige været på ferie, så sorry. Ikke råbe mig. Ja. Men i dag handler det så om den her. Alien verden. Nå, men før vi viser den, vil jeg lige vise jer, hvad jeg har købt på min sommerferie. Altså en haul slags. Ja. Nå, jeg har først købt dem her. Solbriller. Og der er et lille D oppe i hjørnet. Det kan jeg ikke se det, men det er fra et eller andet D her. Og så har jeg fået sådan noget her. Noget neglelak-agtigt ting. Sådan en her. Der er 2 til, hvor man så både kan farve med sådan en tube her. Sådan en lille spids. Og med neglelak. Så er det sådan 2 i 1. Meget billigt. 3 for et eller andet 125 eller noget i den stil. I don't know. But hvor lagde jeg den? Nu til det hele handler om den her. Jeg får også noget. Yay! Aliens. Infektion. Infektion. Det håber jeg da ikke for dig. Så når jeg åbner den, så får jeg infektion. Ja. Jeg gør dig syg. Nå, det er det hele værd. You must. Kan du åbne den? Og der er ingen afbrydelser i dag. Heldigvis. Ja. Kan du komme til at... Jeg vil ikke se. Jeg kan ikke se, hvad jeg laver. Hvor du ødelægger det. Nej, infektion. Ja, det er en pose. Det er infektion. Infektion. Nej, man gør det forkert. Ja. Halal. Dum. Nå, hvor er de søde. Yeah. Det er fordi, at dem hun købte på sin, på sin sommerferie, de var så gået i stykker, uden de havde opdaget det. Hvor er de søde. Men jeg tænkte, du gad godt have sådan nogle med spejl i, men der var ikke rigtig nogen, så jeg tænkte, de er guld, de er nice. Ja, det er de. Faktisk. Nu har jeg 2. Det har jeg også. Min gamle, de er bare grimme. Ej, ved du hvad jeg så i 10'eren? Hvad? Sådan en brilleholder, der var sådan en mega næs. Nå, men det var denne video. Så vi vil lave... Harlem Shake. Nå, men tak for at I så med, folkens. Vi ses næste gang.